Nej, nu kan jeg altså ikke mere. Anna, det kan jeg heller ikke. Pause, Paul! Ja, pause, Paul. Bare 2 minutter. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Det er ikke noget særligt. Sådan. Jo, det er det. Nej, det er der ikke noget, der er. Mange synger meget bedre end mig.